Elma. Det her, det har været en interessant oplevelse. Vi har været på Hamburg og Bahnhof mange gange, og endnu en gang lykkes det at overraske os. Og især dit værk her får en til at tænke på, hvordan vi bliver manipuleret i hverdagen, og hvad for nogle beslutninger, vi er nødt til at tage. Christian, nu går du sgu for vidt, du, i dit manipuleringsshow, men det er interessant alligevel.